Hej og velkommen til os TV, hvor vi i den her video kigger nærmere på onsdagens kampe. Den første vi har fundet frem er mellem Olympiakos og Juventus. For lige at gøre status med i går, så ramte vi 2 ud af 4. Det var desværre Ajax, der fik scoret i 90. minut, for ellers så havde vi også vundet på 3 ud af 4. Vi håber selvfølgelig, at vi kan revanchere det i dag og få nogle ekstra penge hjem på den konto. Første kamp, gruppe A, Olympiakos mod Juventus. Der tror jeg altså, at det bliver en målfattig kamp. Vi ved, at Juventus har den her uhyggelig stærke defensiv, og når de så skal spille på udebanen nede i en svær udebane nede i Grækenland, jamen så tror jeg altså, at de vil tage et defensivt udgangspunkt. Olympiakos vil selvfølgelig også være meget tilfreds med at kunne spille kryds mod så stærke modstandere som Juventus. Og derfor så tror jeg, at vi kommer ud i en situation, der sagtens kunne ende 0-0 eller 1-1. Jeg tror i hvert fald, det bliver målfattigt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og 1,65, hvis du også tror det, det er i hvert fald, hvad der gives på under 2,5 mål hos B365. Næste kamp hos gruppe B, Liverpool mod Real Madrid. Der synes jeg, at Real Madrid-oddset er en lille smule lavt i forhold til kampen spilles på Anfield. Men vi må altså også tage højde for, at Liverpool de mangler nogle af deres vigtige spillere. Og så har de altså heller ikke set alt for godt ud på det seneste. Vi så blandt andet i weekenden, hvor de altså af flere omgange var ved at miste sejren mod Queen's Park Rangers. Og i virkeligheden ikke spillet til at skulle vinde kampen. Der har både Brendan Rodgers og Steven Gerrard indrømmet, at man var meget heldig med at få 3 point der. Nu møder man så en væsentlig stærkere modstander, der har haft mulighed for at kunne fokusere lidt på den her Champions League kamp. De havde en rigtig nem kamp mod Levante sidst, som de kørte over med, tror det var 5-0. Om ikke andet, så har de i hvert fald kunne omstille sig perfekt til den her kamp. Og jeg tror også, det giver dem deres tredje sejr i den her gruppe B. Jeg vil spille et total til odds 1,80. Det er lidt lavt odds, så jeg vil i hvert fald sige, kan du ikke få den til 1,80, så hold dig fra den. Minimum 1,80 synes jeg, man skal spille den til. Så synes jeg, en Real Madrid sejr er værd og finde værdi i. Gruppe C byder på Bayern Leverkusen mod Zenit St. Petersborg. André Villas-Boas har fået det her Zenit-hold nogenlunde op at køre igen. Ser rigtig pænt ud i den hjemlige russiske liga, hvor Bayern Leverkusen de svinger meget. Men en ting man kan stole på i forhold til Bayern Leverkusen, det er, at de altid spiller målrige kampe. Og især på hjemmebane har de spillet mange målrige kampe i den her sæson. Jeg tror også, det bliver til over 2,5 mål. Man kunne også godt vælge at spille, at begge hold kommer til at score. Men jeg er helt overbevist om, at der kommer mange mål i den her kamp. Og 1,80, det synes jeg er en lille gave. Den her onsdag synes jeg i hvert fald, man skal tage imod med kyshånd, at den her kamp ender med minimum 3 mål. Sidste kamp, vi har på programmet, er fra gruppe D, Anderlecht mod Arsenal. Og Arsenal, lidt ligesom Liverpool, så har de altså en smule problemer i øjeblikket. De er altså også rendt ind i et hav af skader, som de er altså i gang med at komme tilbage fra. Welbeck spiller selvfølgelig glimrende i øjeblikket, men det var altså heller ikke nok i weekenden, hvor man kun kunne få 2-2 mod Hull. Nu kommer man på en forholdsvis svær udebane i Belgien, med et Anderlecht hold der altså for alt i verden skal prøve at straffe det her lidt svækkede Arsenal-hold. Jeg vil gerne spille, at Anderlecht ikke taber kampen 1x til odds 2-10. Man kunne også godt bare vælge at spille x'et, hvis man er en frisk spillefugl. Jeg kan ikke rigtig forestille mig, at Anderlecht vinder den her kamp, men jeg vil gerne have det med i baghånden, hvis det nu skulle gå hen og ske. X'et tror jeg i hvert fald er meget muligt. Der skulle være en mulig grund til, at Anderlecht kunne stille sig tilfreds med et x, og Arsenal heller ikke ligefrem vil være meget utilfreds med at kunne spille X her i Belgien. Så det er dagens sidste tip herfra. Det var alt vi havde for nu. Vi er tilbage igen næste uge med flere Champions League odds.